Jeg listede mig ind i huset. Pludselig lød en skængerstemme i mørket. Papegøjen. Gulddukater! Gulddukater! I stedet for mine venner stod jeg ansigt til ansigt med piraterne. I lyset fra en fakkel så jeg Silver og de 5 mænd, der stadig var i live. Der var intet spor af mine venner. Jeg troede først, de alle var dræbt, men det opdagede jeg snart, de ikke var. Mens jeg havde været borte, havde Livesey kontaktet piraterne og sagt, at nu, da skibet var forsvundet, havde hans selskab opgivet at finde skatten. Bjælkehytten med indhold, selv skattekortet, blev overladt til piraterne, og mine venner gik ind i skoven. Det forbavsede mig. Jeg fattede ikke, at de havde givet op uden kamp. Long John Silver var stadig piraternes leder, men han var mindre optimistisk. Mændene var ikke begejstrede for ham. Silver vidste, han ville blive dræbt, hvis de valgte en ny leder. Hans eneste håb var at gå med kaptajn Smollett. Han lovede at forsvare mig mod piraterne, hvis jeg ville lægge et godt ord ind for ham hos kaptajnen. Men opdagede piraterne, at han havde skiftet side, ville vi begge blive dræbt. Det var livsnødvendigt at holde planen hemmelig. Næste morgen kom doktoren hen til hytten for at se til de syge og sårede. Han blev forbavset over at se mig der, men sagde ingenting. Han skiftede forbindinger og uddelte medicin. Bagefter bad han om at tale med mig under 4 øjne. Jeg fortalte ham hurtigt, hvad der var sket. Da han hørte, at Hispaniola var reddet, gjorde han store øjne. Jeg sagde, at Silver var i fare, og han lovede, at vi skulle tage ham med hjem, hvis han beskyttede mig nu. Vi havde ikke meget håb om at slippe ud af kniben. Doktoren trykkede min hånd og lovede at hente hjælp. Piraterne var utålmodige efter at finde skatten. Silver undrede sig over, at han uden videre havde fået kortet. Det forstod han ikke. Han vidste, det måtte være et trick, men han sørgede for, at piraterne ikke gættede hans tanker. Vi sad omkring bålet og spiste morgenmad. Silver snakkede løs og fortalte piraterne, hvor rige de ville blive, da de havde fundet skatten. Han udmalede det så levende, at jeg følte, at han selv troede på det. Vi drog ud med hakker og skovle for at finde kaptajn Flints skat. Piraterne var bevæbnede til tænderne. Silver havde 2 pistoler og en huggert. Jeg var deres fange og havde et reb om livet, som Silver holdt fast i. Han havde lovet at forsvare mig, men jeg stolede ikke på ham. Mændene talte undervejs om kortet. Der stod noget på bagsiden. Højt træ, udsigtsbakke nord-nordøst, Skeletøen øst-sydøst, 10 skridt. Vi ledte altså efter et træ på en bakke. Mændene var i højt humør, og Long John og jeg kunne næppe følge med. Jeg måtte nu og da hjælpe ham, når krykken gled på klipperne. Da vi havde gået cirka 1 kilometer mere, kom en af mændene i fortroppen med et udråb. De andre løb glade hen til ham, men det var ikke skatten, han havde fundet. Ved foden af et træ lå et menneskeskelet. Mændene stirrede skrækslagne på det. På de få pjalter, der stadig hang på knoglerne, kunne man se, at han havde været sømand. Skelettet lå helt udstrakt på jorden med armene over hovedet. En af Flints morsomheder, råbte Silver. Skelettet peger øst-sydøst. Det er en af dem, han dræbte. Han har anbragt ham som vejviser. Mændene gøs. De havde alle levet i frygt for Flint. Jamen, Flint er død, sagde en af dem. Sandt nok, men hvis nogen går igen, kan du være sikker på, at Flint gør det. En anden sagde, jeg bryder mig ikke længere om at høre 15 mand, for det var den eneste, han altid sang. Silver satte en stopper for snakken, og vi fortsatte. Men nu viskede mændene og holdt sig tæt sammen. Tanken om Flint var nok til at fylde dem med rædsel. Vi holdt hvil på en bakketop, og mændene talte stadig hviskende om Flint. Silver sagde, vær I glade for, at han er død? Fra et træ istemte en tynd, rystende stemme pludselig den velkendte sang. 15 mand på en død mands kiste, hiv højre en halv flaske rom. Mændene stod som naglede til stedet og stirrede i gru.
Selv Silver rystede, men tog sig hurtigt sammen. Han brølede: Jeg vil have skatten! Jeg har aldrig frygtet Flint, og han skal den onde lyn må ikke skræmme mig, nu han er død. Silver gav dem nyt mod, og de samlede redskaberne op og fortsatte. Forude så vi snart et højt træ, der ragede op over alle de andre. Tanken om skatten fik frygten til at blegne, og mændene gik hurtigere. Silver humpede afsted på krykken. Jeg så ondskaben i hans øjne. Hvis han fik fingre i guldet, ville han skære halsen over på os og sejle væk. Piraterne løb, men ikke ret langt. De var nået til kanten af en udgravning. I bunden lå der træstumper og et knækket økseskaft. Skatten var naturligvis forsvundet. Piraterne sprang ned i hullet og begyndte at grave med hænderne. Silver indså, at de kunne kaste sig over ham hvert øjeblik. Han hviskede: Vi er i knibe, Jim. Hadet i hans øjne var væk. Nu da piraterne var imod ham, havde han atter brug for mig. Han havde igen skiftet parti. Piraterne kom væltende op af hullet og stod over for Silver og mig. Deres leder løftede armen til angreb, men inden der var faldet et eneste slag, lød der 3 muskedonnerskud, og 2 pirater faldt om. De 3, der var tilbage, løb for livet. Doktoren og Ben Gunn, der havde reddet os i sidste øjeblik, kom løbende inde fra skoven. Silver og jeg fulgte med ned til Ben Gunns hule, hvor resten af vores selskab ventede. Jeg var lykkelig over at se alle mine venner igen. Vi fik nu svar på de ting, Silver og jeg havde undret os over. Dr. Livesey havde opdaget, at Ben Gunn, der havde levet alene på øen så længe, havde fundet skatten og bragt den ned i sin hule. Derfor var kortet værdiløst. Mine venner var lykkelige for at flytte fra bjælkehytten ned i Bens sikre hule. Om morgenen havde Ben inde fra skoven set, at piraterne drog ud for at finde skatten. Det var hans stemme, der havde skræmt dem fra vid og sans med spøgelsessangen. Kaptajnen, Josiah Trelawney, Dr. Livesey og alle vi andre festede den aften. Vi morede os og hvilede ud. Long John Silver blev igen den venlige sømand, jeg først havde mødt. Næste dag begyndte vi at læse skatten ombord på Hispaniola, og få dage efter kunne vi sejle. Der var stadig 3 pirater på øen. Vi efterlod mad og redskaber, så de kunne overleve, indtil et skib en skønne dag fandt dem. Så satte vi sejl. Jeg var lykkelig over at vende ryggen til Skatteøen. Besætningen var ikke stor nok til at sejle skibet hjem, så vi lagde til i den nærmeste havn i Sydamerika for at få fat i flere folk. Vi kastede anker og gik i land. Vi nød igen at være i en by, hvor der var lys og liv. Det var næsten daggry, da doktoren, godsejeren og jeg vendte tilbage til Hispaniola. Ben Gunn tog imod os og sagde, at Silver havde forladt skibet. Han havde taget en lille del af skatten og var forsvundet. Vi var glade for at slippe af med ham. Vores eneste ønske var at nå sikkert frem til Bristol. Vi havde en god hjemrejse. Vi delte skatten og vendte tilbage til vores normale liv. Ben Gunn fik 1000 pund, som han brugte eller tabte på mindre end 3 uger. Godsejeren gav ham arbejde i landsbyen, og han synger stadig i kirkekoret. Long John Silver var forsvundet ud af mit liv. Men nu og da hører jeg i et mareridt hans papegøje kaptajn Flint skrige: Gulddukater! Gulddukater! Gulddukater!